The big and promenade. What is a complicated lady? So call her my baby, Moody Blue. Men man skal altså lige vente, fordi vi er programsat til 17.15. 17.00. 17.00. Så er vi jo forsinket. Vi spørger publikum. 17.00. Jamen, så skylder vi os i gang. God eftermiddag. Og rigtig hjertelig velkommen til denne her lille korkoncert. Vi er Greve Kold Kor. Det vil sige, at de fleste af os har kold i en svær til middelgrad til letgrad, og så har vi nogle enkelte, som ikke fejler noget. Det tror jeg ikke i hvert fald. Jeg påstår, at de var raske, og det er fordi, vi skal engang have nogen til at bære vores noder og andre ting, og det kan vi andre ikke klare. Vi synger dette, fordi jeg har dette kor, fordi det er godt for vores lunger at bruge dem til netop at synge. Så vi vil lige synge nogle sange for jer, og håber, at I får fornøjelse ud af det, som vi har ved at synge dem for jer. Jeg vil lige sige, at vi har en gæstemand med her. Direktøren for al musik i Greve Kommune, Greve Musikskolens leder, Tom Puggaard. Han er med, fordi vores egen flotte dirigent var forhindret. Den første sang, vi skal synge, var en, som H.C. Andersen skrev tilbage i 1850. Og jeg tror, han havde en drøm om, at det skulle blive Danmarks nationalsang. Og jeg ved, at der er mange, der stadig synes, at det burde det være. Den første sang er I Danmark er jeg født.
en sød musik mit hjerte når. Du danser friske strand med vilde svaner strider i grønne øer, mit hjertes hjem der leder. Dig elsker jeg, Danmark mit fædreland. Det er en del af det, vi synger, når vi mødes hver anden fredag og har et par timer sammen i dejligt fællesskab. Der synger vi fra den danske sangskat, og blandt andet sange som I Danmark er jeg født. Men vi er jo også mennesker af i dag, og hører den musik, der bliver spillet i dag. Og der er jo blandt andet en, der er meget fremme, i hvert fald for min generation. Jeg er ikke så gammel. Og det er Rasmus Seebach. Han har skrevet, synes jeg, en rigtig smuk sang med en rigtig smuk tekst. Og den vil vi synge fra jer nu. Den hedder Under stjerner på himlen. Sætter mig på kanten af din seng, og du ler til mig. Jeg tænker ind til ingenting, når jeg ser på dig. Du ligger lidt som hus så stille, og virker ubeskrivelig lille med mange sjove dyr. Men i drømmelejen finder vi to vejen ud mod nye Vi havde jo, det var mens jeg var rigtig ung, en masse skønne, dejlige film, danske film, med en masse herlig musik af Kai Norman Andersen, og blandt andet Børge Müller skrev nogle tekster til ham, til nogle af disse filmmelodier, og der var især en, der hed noget med Cassiopeia. Jeg ved ikke, om I kan huske det, fordi I er ikke så forholdet, så der er så. Men
Den hed et eller andet, jeg kan så ikke udrette, men den hed se, jeg har altid en god souffløse i baggrunden. Mød mig på Cassiopeia, og der var en pragtfuld sang, der hed Den aller sidste krans. Det var, hvad Koldkoret i Greve havde nået frem til, og det var, hvad vores lunger kunne for i dag. Så vi siger tak, fordi I lyttede på, og tak for i dag. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations, I want the world